Hej, jeg hedder Thea, og i dag vil jeg gerne vise jer, hvordan man plotter i Origin, hvordan man ændrer grafens intervaller, og hvordan vi laver errorbars. Vi starter med en ret linje, og jeg har snydt på forhånd og lavet nogle data. Dem kopierer vi ind i Origin, som er startet op her. For at I kan se, hvad der sker, bliver det lige lidt større. Således. Så skal vi også navngive. Den ene, det var tid, og den anden, det var hastighed. Og tid, det er sekund, og hastighed, det er meter per sekund. Okay, nu vil vi gerne plotte vores data. Det gør vi ved at markere, eller man kan også holde kontrol inden og trykke. Så går vi op i plot. Og går ind i symbol og ind i scatter. Det er rigtig vigtigt, at vi bruger scatter, da der ikke er kendskab til andet end de her punkter, vi har. Således. Vi kan nu prøve at fitte. Vi kan allerede se, at det er en ret linje. Men vi vil gerne have den fittet og se, hvor ret den egentlig er. Så vi går op i analyse og ind i fitting. Og trykker på linear fit og siger open dialog. Her der ser vi så bare okay. Og vi får en ret linje. Og en beskrivelse af, hvor ret den her linje egentlig er. Så kan vi ændre vores akser ved at dobbeltklikke. Den vil jeg gerne have ned til 0,1, så det er nemmere at aflæse. Vi kan se, hvordan den ændrer sig her. Det samme kan vi gøre på y-aksen. Den kan vi ændre til 1. Sådan der. Det er vigtigt, at den her ikke sidder over plottet, når jeg sætter den ind i jeres rapport, ellers kan man ikke se helt plottet, og der kunne være, der sket noget interessant lige der. Vi vil også gerne tilføje en fejl. Vi går ind og siger add new column. Så højreklikker vi på den her, markerer den, højreklikker på den. Og siger set as og y error, da jeg har valgt, at det er min y-akse, der har fejlen. Det vi så gør, det er, at vi skal have indtastet vores fejlophobning. Det her i udregnet hjælp af fejlophobningsloven. I det her tilfælde der siger jeg bare, at det er en halv. Så jeg højreklikker igen og siger set column values. Herinde kan jeg beskrive, hvordan min kolonne skal være. Og der vil jeg gerne have, at det er B-kolonnen ganget med en halv. Sådan der. Nu er vi klar til at plotte vores data ind. Vores fejl, så vi har den markeret her. Og så markerer vi vores graf. Går vi ind i graph. Siger add plot to layer, og siger scatter. Og så har vi faktisk vores fejlophobning her med vores error bars. Jeg vil nu gerne plotte en kvadratisk funktion og fit den. Igen har jeg snydt på dataerne, og har nogle hjemmefra. Dem sætter vi ind i origin. Sådan der. Giver dem navne og enheder. Sekunder og meter. Sådan. Så er vi klar til at plotte. Samme som før. Markerer begge to. Går ind i plot. Ind i scatter. Vi kan allerede se, at det her det ligner noget, der er kvadratisk. Men vi vil gerne finde ud af, hvor godt det egentlig passer. Så vi går op i analysis fitting. Og den her gang er det polynomisk fit. Vi vælger. Vi ved fra teorien, at det, der giver det her plot, at det er en andenordens polynom, så derfor er orderen 2. Således. Og her kan vi så se vores værdier. Hvor godt den passer. Jeg vil nu gerne vise jer, hvordan I plotter en trigonometrisk funktion og fitter den. Igen har jeg snuppet min data. Samme markerer vi her. Og vi siger plot. Og vi siger symbol, og vi siger scatter. Det her kan vi ikke rigtig se, hvad er. Men hvis vi kender teorien, så burde vi vide os, hvad det er, vi skal have frem af plottet. Og jeg ved, at det her det skal være trigonometrisk plot. Så jeg er interesseret i at få en sinuskurve frem. Jeg går op i analyse. Og så vælger jeg her nonlinear curve fit. Og open dialog.
Det er sådan, at Origin har nogle basisfunktioner. Og en sinusfunktion er en basisfunktion. Så vi vælger bare Origin Basic Functions. Og så er der sine hernede. Vi vil nu prøve at se, hvor godt det passer. Det passer ikke særlig godt. Så hvis vi prøver at trykke på den her, der betyder, at den fitter ind til, den ligesom er konvergeret mod vores data. Så kan vi se, at plottet blev meget, meget bedre. Og det er vi tilfredse med, så vi siger okay. Og igen, der har vi vores lille boks, der fortæller os, hvor godt vores plot er. Det er ret godt.